Hvad så der, Gaming Mission Rasmus her. Velkommen tilbage til Obo i Landkarrieren, afsnit nummer 48, juni 2021. Og ja, vi har jo lige fået overstået den nuværende sæson, og vi endte overraskende faktisk som mestre med kun en enkelt point foran City og to point foran Chelsea. Jeg havde ikke ligefrem set det komme, at det faktisk ville ske, at City og Chelsea ville klippe sådan i toppen til sidst, men det skal jeg jo ikke kunne klage over overhovedet, altså nu er vi mestre, nu skal vi bare nyde det. Men nå, i hvert fald, det her også, vi kommer nok ikke til at fokusere så meget på kampe eller noget som helst, for sæsonen er jo netop overstået, og nu skal vi til at træde ind i den næste sæson, og vi skal se, hvilke spillere, der skal på pension, og vi får nogle retens at se, og vi skal have set nogle koringer og alt det der, men til at starte med vil jeg gerne lige snakke, at vi faktisk har et kæmpe stort budget, som nok aldrig nogensinde får brugt, hvis jeg holder mig til den regel med, at jeg kun køber regens og fokuserer på et ungdoms akademi. Men jeg tror faktisk, jeg vil gøre sådan nu, at jeg vil til at bruge de penge her, men nej, desværre. Det betyder ikke, at jeg kommer til at købe spillere som Messi og Tielemans og nogen som helst af de der spillere der, for jeg vil stadig kun fokusere på regens og ungdoms akademi spillere. I det hele taget bare dem, som er autogenereret. Så det betyder, at jeg vil faktisk blive ude på transfermarkedet nu og lede efter autogenererede spillere, som ja, er meget gode efterhånden, for der må jo være et par stykker af dem, som er helt vildt fantastiske i øjeblikket. Og på fantastiske spillere, der er nok ingen som helst, der kan huske det, men da vi for halvandet år siden købte Yaya Touré's regen Bamba, der gav vi en spiller med i byttehandlen, som ingen vidste, man var på det tidspunkt, ved navn Benjamin Luna. Han er en spiller for vores Ajax Ungdomsakademi A, og han havde faktisk en meget god potentiale og alt det der, men dengang havde han kun en TOT på 61 i en alder af 18 år. Det synes jeg ikke var så forfærdeligt fedt, så derfor besluttede jeg mig for at give ham væk i en byttehandel for at få Bambas region også. Og det kan så have vist sig både at være en dum beslutning, men også en helt vildt god beslutning. Lige hernede under Hulk har vi Benjamin Luna, som han ser ud i dag. Og I kan godt være klar på at blive overrasket, for ja, husk at bide mærke i, at hans COT kun var 61 for halvandet år siden. Prøv at se ham nu. 83 fucking COT kun halvandet år senere. Jeg har seriøst aldrig set noget lignende. Jeg vidste godt, det kunne ske, men at det kunne ske så drastisk her, er godt nok fuldkommen latterligt. Basically, så har det faktisk gjort en kæmpe forskel, hvis det var, vi havde beholdt ham selv. Og hvis vi selv havde beholdt ham, så var han nok ikke steget så meget, som han er her. Men så snart en spiller bliver solgt til en anden klub, en ungdomsakademispiller, så har de det med, at det er sådan, at de er skudt helt i vejret nogle gange i deres TOT. Altså, det er ikke så ofte, det sker, men det er så sket her, kan vi se, at Benjamin Luna har fået en fuldkommen latterlig udvikling i Crystal Palace. 22 TOT på halvandet år har han fået. Og spørg mig ikke, hvordan det er sket, men det er sket. Og altså, vi kan kun være glade på hans vegne, at han har udviklet sig sådan, fordi det kunne han nok ikke gøre, hvis det var, han blev i vores klub, og sådan set aldrig blev brugt, som nogle af vores ungdomsakademispillere nu også bliver aldrig brugt. Men ja, nu når I forbinder sig, at jeg gerne vil bruge nogle af de penge, som jeg har tilgængelig nu, så tror jeg faktisk, at jeg vil købe Benjamin Luna her tilbage for 83 TOT på en af vores eget akademiprodukter. Det vil jeg så nødt til at få tilbage igen. Det er alt for stor en chance at klippe det her. Plus han jo også er en autogenereret spiller, jo, så han går ind under det reglement, som jeg har sat mig. Men selvfølgelig åbenlyst jo, så har vi ikke transfervinduet lige nu, så vi kan jo ikke få ham endnu. Men der er stadig et par ting, vi skal have gjort færdige her i juni, og det er et par forskellige koringer og statistikker, vi skal kigge på. Tabellen og alle mulige andre informationer om den her karriere her står jo allerede i Google Docs dokument nede i beskrivelsen, så der er faktisk nogen, der ved, at ikke engang det eksisterer. Der var nogen, der spurgte, om jeg ikke godt kunne nævne de forskellige regens, jeg har, hvor de kom fra. Men det har jeg sagt flere gange. Det er i Google Docs dokumentet nede i beskrivelsen. Så inden I begynder at bede om noget som helst, så vær sød og tjek det dokument ud først, fordi det kan spare så meget af vores allesammens tid. Men nå, i hvert fald, her er tabellen i hvert fald, så vi lige hurtigt kan kigge på den her. Selvfølgelig også på førstepladsen. Og West Ham, Sutherland og Bournemouth rykker ud af Premier League. Everton bliver overraskende vinder af FA-koppen faktisk. Arsenal vandt Campbell 2-1-koppen,
Vinderen af Champions Cup var faktisk utrolig overraskende. Dem, der også slog os ud af turneringen, var Leverkusen. De vandt 0-0-4-3 på straffespark over Chelsea. Utrolig, hvilken udvikling de har haft, altså. De var ikke fuldkommen bringende i den kamp, de spillede mod dem, men utroligt, at det lige skulle stå til det der. Og til sidst har vi så en oversigt over Euroleague, som Monaco vandt over Arsenal. Her har vi så en topscorerliste, som også er tilgængelig nede i beskrivelsen, eller ikke i beskrivelsen, i Google Docs-dokumentet. Assistliste. Ren burliste. Oversigt over gule kort. Der er kun oversigt over vores egne gule kort i ligaen, fordi jeg synes ikke, der er nogen point i at have en oversigt over gule kort i ligaen i det Google Docs-dokument, men der er i hvert fald gule kort, og der stikker Mings af på Bournemouth af fuldkommen af med 12 gule kort. Og en lille oversigt over røde kort, lige der. Og her har vi så en lille oversigt over vores klub i det hele taget i Premier League i den her sæson her. Carbonell har fået flest kampe, det er også åbenlyst, at der ikke rigtig er nogen konkurrence til ham på målmandsposten. Efterfulgt af Bodiga og Ryan Phillips, der faktisk har fået én kamp færre. Og så er der Montevideo Minucci med 36 og bla bla bla, sådan fortsætter det. Vores topscorer i Premier League blev Montevideo, som ikke rigtig var nogen overraskelse, det har vi set længe jo. Silva holdt der lige bagefter med 12 mål. Sean Harvey og Yannick Traoré med 5 mål. Ryan Phillips og Politano med 3. Og så Bodiga, Minucci og Bamba med 2 mål hver. Ikke så mange forskellige målscorer, vi har haft i den her sæson her, men det skal vi ikke klage over. Vi vandt stadig ligaen af det jo. Minucci med allerflest assist. Silverholm som nummer 2. Bodiga nummer 3. Og sådan fortsætter det. Gennemsnitligt så var det Silverholm, der klarede sig allerbedst. Med Carbonell faktisk lige bagefter Montevideo også. Og ja, sådan fortsætter det. Jeg tror, vi har fundet os en ultimative engelske spiller her. Kane Rooney. Vi vandt sgu årets trænertrofæet. Fantastisk. Yep, vi vandt årets træner, og årets spiller på Harry Kane, det er heller ikke så overraskende, altså, han blev jo topscorer, og altså, godt nok havnede Tottenham kun på den 4. plads, men Tottenham har haft en del vinder af årets spiller og årets talent i Premier League, selvom de er kun havnet på en 3. plads som det bedste her i år. Men ja, det var i hvert fald alt for den her sæson her, så det er på tide at afslutte og hoppe ind i den næste sæson i stedet for. Det har været en god sæson, har vi jo kunne konkludere, altså det kunne ikke være bedre, end vi var vandt og alt det der, men vi må i hvert fald sige farvel og tak for den her sæson her, og så hoppe ind i den næste. Fantastisk sæson, siger bestyrelsen i Åbro, altså, ja, det kan ikke være noget end tilfredse, når målet kun var top 4, og vi så overgik alle forventninger, og så faktisk vandt ligaen. De er ikke så tilfredse med den indsats, vi ydede i Champions Cup, men igen, vi nåede jo frem til slutspillet, så vi nåede vores mål, men de er stadig ikke helt tilfredse, men ja, vi forsøger at gøre det bedre i næste sæson. Og så er de også glade over den hjemlige turneringspræstation. Jeg kan ikke engang huske, hvor langt vi kom i det, den der hjemlige turnering, men de er tilfredse i hvert fald bestyrelsen. Så har vi trådt ind i den nye sæson. Målet for den hjemlige pokalturnering er nu frem til 8-dels-finalerne. Vi har her et fint lille budget. Og målsætningen i ligaen er, at vi skal sikre os kvalifikation til mestholdende turnering. Så det er også bare en top 4 endnu en gang. Ret fint med mig, vil jeg egentlig sige, men ja, det er da godt, at de ikke sådan forventer, at vi skal vinde hvert år. Så har jeg lige kigget igennem listen over gamle spillere, som potentielt kan gå på pension næste sæson. Og der er faktisk en utrolig stor håndfuld spillere her, der går på pension næste sæson. Og her har vi Cesar, Julio Cesar. Det er også på tide, at han går på pension. Han er 41 år gammel, er du så færdig? Derudover har vi Chiellini. God gammel italiener fra Juventus. Han bliver nok lidt sværere at finde, fordi han er italiener i den italienske liga, men vi tager stadig chancen og ser, om vi kan finde ham. Så der har jeg en Robben, der også vil være på tide. Han er også ved at være meget gammel. Bastian Schweinsteiger, Andres Iniesta, Santi Cazorla, Mario Mandzukic. Jeg ved ikke, om jeg udtalte det korrekt, men ja, der er billeder af ham i hvert fald, hvis det er. Carlos Tevez og Falcao. Falcao var ikke lige på min ønskeseddel, faktisk. Jeg tror, det var, fordi han var i Chelsea udlejet, og så blev fjernet fra min ønskeseddel, fordi at han kom tilbage til Monaco. Men jeg kom lige i tanke om, at han egentlig stadig eksisterede, og tjekkede så, om han stadig var i en anden klub. Og han går så også på pension i næste sæson. Så rigtig gode angribere, der går på pension i næste sæson. Mandzukic, Tevez og Falcao, de er jo tre utrolig dygtige angribere i det hele taget, så dem glæder mig utrolig meget at se deres videos til næste sæson. Så har vi selvfølgelig også nogle af de spillere, som gik på pension i den her sæson her. Og der er blevet skabt nogle regions her fra dem selvfølgelig. Og ja, lad os lige tage på dem. Jeg tror, at jeg har fået dem alle sammen. Her har vi i hvert fald Peter Cech's region.
Jaroslav Sheni. Ingen anelse om, at jeg udtalte det rigtigt, for jeg er ikke lige frem tjekkisk eller sådan noget, men ser meget godt ud. Han er også, han er også på lånelisten, så kan vi jo låne med det samme for at tage kig på med det samme, og det tror jeg faktisk, at jeg tænker mig at gøre, for hvorfor ikke jo? Så har vi en god reservekeeper også. Så det bliver til kort til slåen, så der vi også kan købe om det, der, at der er gået et halvt år, fordi at retailers først kan købes efter et halvt år, fordi at spillere normalt ikke kan købes, så snart de lige så snart har skrevet kontrakt på deres nuværende klubber. Så kort til slåen, så vi kan købe om igen om et halvt år. Og så har vi så Thiago Silva's regen, som jeg har glædet mig så utrolig meget til at se. Og her har vi Danilo Di Macedo da Silva. Ret sjovt, at han lige skulle få samme efternavn som som den regen, han nu er. Jeg er i hvert fald ret sikker på, det er ham her. Det er i hvert fald et spændende talent, så ham kan vi desværre ikke låne eller noget som helst, så vi er nødt til at bare vente på, at han bliver tilgængelig om et halvt år. Så er vi så kommet til Pepe's regen, og her er det frem til to spillere, som opfyldte hans kriterier. Men så er der en ting, jeg altid glemmer at tjekke. For regens bruger altid den samme fod, som spilleren de stammer fra os også bruger. Og det var så en vital forskel her, for der er en her, der bruger højre, og så er der en her, der bruger venstre. Og kigger vi på foothead, så er Pepe faktisk højrefodet, så vi kan godt skille os af med ham her, og Marco Rau, Rosa, Valle i Castro. Så stemmer vi også for at udtale de lange navn der. Men i hvert fald så har vi nu kommet frem til Luis Miguel C. A. Fivera. Med stort potentiale, ikke nogen låneaftale eller noget som helst, som har mødt sig og vente et halvt år med at kigge på, men jamen, vi må se, hvordan han er, når vi har fået kigget på en lille smule og se hans TOT. De tjekker også lige på alle spillerne der, det de har tjekket det igennem. Så var der Per Mertesackers regen, og her kom vi frem til Nico da Costa. Utrolig fedt navn til en tysker i hvert fald, men han er også på lånelisten. Så hvorfor ikke bare prøve at låne ham med det samme, og så tage på korttidslån, og så køre igen om et halvt år. Det kunne være meget spændende jo. Hvem ved, det gør hvad vi kan bruge for ham jo, men vi har også rigeligt med forsvarsspillere endnu. Og til sidst har vi så Wesley Snyder's regen. Og her fandt jeg frem til en Michel Epicilio. Og ham kan jeg ikke lige tjekke på lige nu, fordi at min talentspejder han er travlt, men vi får i hvert fald frem til ham her, og vi kan ikke låne ham noget som helst endnu, fordi han lige er kommet til klubben, og så må vi bare vente en halv sæson, før vi kan få ham til klubben, men ham glæder mig til at se i hvert fald. Jeg er stor fan af Wesley Snyder i virkeligheden. Men i hvert fald, nu er vi jo lige trådt ind i en ny sæson, og derfor er transfervinduet også åbent nu. Og der er jo to handler, som jeg har udset mig til at starte med. Der kan godt være, der kommer mange flere i løbet af transfervinduet her, fordi jeg skal have tjekket nogen igennem først. Men der er to i hvert fald, som jeg er 100% sikker på, at jeg gerne vil have. Den ene er selvfølgelig Benjamin Luna, som jeg snakkede om i starten af videoen her, som var vores eget akademiprodukt, som vi skilte os af med for Yaya Touahs regen Bamba. Og han er så steget utrolig latterligt meget siden da, og nu vil jeg have ham tilbage. Koste hvad det vil. Så vil jeg gerne præsentere for jer en Sebastian Kalibali her. Ikke nogen regen eller noget som helst fra hvad jeg ved af, men han er også potentiale til at blive noget specielt. Og spiller lige noget i Angers. Og jeg tror vi kan få ham billigt. Tror han vil være en god spiller at kunne bruge sådan en gang imellem, så han kan udvikle sig til meget godt. Han er meget høj og utrolig gode fysiske stats, og han kan næsten kun blive alt for perfekt for vores hold, så jeg håber jeg også kan få ham billigt. Invitation til sæsonopstartsturneringen, som selvfølgelig er der hver eneste sæsonstart, og ja, så altså bare tilmelde os den, der giver flest præmiepenge til gengæld, og der er både AC Milan, der er Roma, der er Zenit, Athletic Bilbao, og Bayer Leverkusen Champions League, eller Champions Cup, vinderne, undskyld mig, men lad os bare tilmelde os den. Det er meget spændende med sådan en turnering, med så gode hold der. Og vi er kommet i gruppe med Roma, Zenit og Athletic Bilbao. Håber lidt på, at vi kan komme i gruppe med Bayer Leverkusen og AC Milan, fordi jeg er kæmpestor fan af AC Milan, og jeg vil gerne have revanche mod Bayer Leverkusen, men Roma, Zenit og Bilbao er der stadigvæk utrolig gode modstandere. Så har vi også fået en målsætning fra Champions Cup, og der skal vi nå frem til semifinalen. Så det er lidt af en højere målsætning, vi havde sidste år, men vi må da håbe, at vi kan nå det. Så har vi også fået nogle forespørgelser tilbage på de spillere, vi gerne vil have. Sebastian Kalibali, 25 millioner euro, det er ikke så lidt. Så bare vent til I ser Benjamin Luna. 72 millioner euro. Jeg skal da lige love for, at Crystal Palace tjener kassen på vores egen akademispiller. Men ja, vi må se, om vi kan få en god handel ud af det. Så vi har jo en Jarvan Stevens her, som lider her hjemme ved. Og vi skal jo sende ham så langt hjem som muligt, uden at han havner i en anden Premier League-klub. For altså, det sker jo aldrig den slags jo.
Så lad os da sende Jarvan Stevens til Frankrig i stedet for. Det er da lidt tættere på Holland end England er, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Flæne minder meget om hinanden i hvert fald, men hvor meget var Jarvan Stevens før? Han var 13 millioner værd, så lad os prøve at byde det som 9 millioner. Ja, Jarvan Stevens har rigtig god potentiale. Vi prøver at byde 7 millioner af Jarvan Stevens for Sebastian Kaulibaly. Så har vi jo så Benjamin Luna her, som er utrolig meget ved her ifølge Crystal Palace, selvom han er vores spiller oprindeligt. Jeg ville virkelig ønske, at der var en frikøbsklausul eller køb igen klausul. Det hedder rigtig noget med buyback clause. Det er for eksempel ligesom med Real Madrid, de har en buyback clause på Morata i Juventus. Så hvis der er Real Madrid vil have Morata tilbage, så kan de få ham billigere end at andre klubber for eksempel skulle betale for ham. Det vil jeg ønske, at vi også kunne indføre her i FIFA, så der var, at jeg kunne få Benjamin Luna billigere tilbage, men hvis jeg skal være ærlig, tror jeg ikke engang, jeg havde benyttet mig af den option, da det var, vi skilte os af med Luna, men i hvert fald, vi har Connor Lewis her, der er 7 millioner værd, men ikke har klaret sig forfærdeligt godt for vores hold, så lad os prøve at se, om vi kan skabe det samme igen, og så give dem en spiller, som de så kan udvikle for os. Hvor vi så til gengæld får Luna den anden vej. Så jeg prøver at byde Louis sammen med 58 millioner euro. Satan lige lov for, at det er en kæmpe pose penge, vi smider efter dem. Yep, så er Jarvan Stevens også kommet frem og siger, at han gerne vil forlade klubben. Der ville det så være perfekt, hvis det var, at vi kunne få lavet den handel der med den franske spiller der i Frankrig. For ja, så får vi jo sendt Jarvan Stevens væk til et andet land, uden vi skal bekymre os om, at han bliver nogen rival i den anden klub. Plus de spiller samme position, så det er jo næsten perfekt. Men der også kommer nogle bud her. Blandt andet på Luis Gustavos Martin Santos, som var Danish regen. Han var sat på lånelisten, fordi at, ja, der er ret mange konkurrenter i hans position, og hvis han kan blive udviklet et andet sted, så er det jo egentlig pisse fedt jo. Så Rotherham United vil gerne låne ham i et år, det tror jeg egentlig bare, jeg accepterer for. Ja, vi får nok, at vi ikke brugt ham lige så meget, som Old Rotherham måske gør. Og så er der så kommet et bud på Jarvan Stevens fra Aston Villa af. Det er igen det der i forbindelse med, at han gerne vil vække alt det der, men jeg tror, jeg vil gå op og forlange 30 for Jarvan Stevens, for igen, vi forsøger jo at få ham til at være ledet i et prik i at få den anden franske spiller der, men i hvert fald, vi prøver at modbyde 30 millioner her. Så har vi også fået nogle lånetilbud accepteret her på Mertesacker's Regen og Peter Cech's Regen. Så lad os da bare sige velkommen til dem, og tag kig på dem, når det er, de har, ja, fundet til rette. For at sagde den der, prøv at se Peter Cech's Regen, allerede med 70 TOT lige her, så for dalen da. Det ser ikke så dårligt her, han har en helt vildt godt svagt ben, det er utroligt godt til en målmand. Så det er ikke nogen dårlig Peter Cech's Regen, vi har fået her faktisk. Så jeg byder velkommen til ham med åbne arme, og beder betale hver pris, for jeg kan få for ham. Når det er, at transfervinduet det kommer og åbner i næste transfervindue til vinter. Men ja, så var der også Per Mertesackers region her. Ikke lige det mest fantastiske det der, men han er en lidt høj. Han har nogenlunde gode statistikker. 67, det er godt at være, altså. Han er ung. Lad os da bare, det er nok det bedste ved ham. Han er kun 17 år, så kunne være bedre, kunne være værre, men han er da også velkommen indtil videre. Så er vi kommet til den første kamp i sæsonopstartsturneringen imod Zenit Sankt Petersburg. Og jeg vil nok gerne normalt spille den her, men det bliver et utroligt travlt transfervindue af, hvad jeg kan sådan gætte mig frem til. Fordi jeg gerne vil have brugt nogle af mine penge og have nogle meget gode spillere, som vi jo har kigget en lille smule på indtil videre. Men ja, nå, det betyder i hvert fald, at jeg nok vil simulere den her for. Så jeg vil bare gerne videre i transfervinduet. Det er nok min yndlingsting ved en karriere i FIFA. Jeg kan huske, at jeg lavede en karriere med Zeni for nogle år til. Det var sådan set meget spændende. 1-0 til dem på Hulk. Som også en af dem, vi jagter en regen på, men der går nok et par år før han går på pension, skal jeg nok tænke mig frem til. En team stadig 1-0 til dem. Kom nu, helt ærligt! Det er hey, 1-1 på Minucci. Jamen, det er jo egentlig bare fantastisk, altså. Så er vi ikke fuldkommen håbløse i den her turnering her, så ja, 1-1 mod Zenit. Så har der sgu gået hul igennem på de bud, vi faktisk gav. De blev begge to accepteret med det samme. Ret utroligt nok. Jeg havde slet ikke forventet, at de begge to ville blive accepteret. Altså, måske en af dem, måske ingen af dem, men begge to, det er ret utroligt. Specielt det her bud på, Benjamin Luna. Det er jo et utroligt lille bud, vi giver her jo, men hey, jeg tager det.
Jeg kan nok godt fornemme, at Luna måske vil komme frem med en udtalelse om, at hvis jeg skal tilbage, så skal jeg også behandle som en gud. Og ja, jeg prøver at give ham 100.000 i løn i hvert fald, 5 år og så stjernespiller. Ej, hvis jeg havde sagt til mig selv for et par uger siden, da vi spillede for halvandet år siden i den her karriere her, så havde jeg nok, slået mig selv i hovedet, hvis der var, jeg havde sagt, at vi havde tænkt os at give 100.000 euro i løn til Benjamin Luna, men ja. Lad os bare prøve det og se, om han accepterer det. Og så var der jo også bud på Sebastian Kavlo-Bali, hvor vi jo også prøvede for at skille os af med Jarman Sivel samtidig. Men ja, jeg prøver i hvert fald at give ham 60.000 5 år, så stjernespiller. Stjernespiller, skal jeg mon det? Jeg prøver en vigtig spiller, og så give ham 75, og sådan, eller måske bare 70-10% målbonus. Altså, jeg tvivler på, at han kommer til at score ret mange mål. 5 år, og så vigtig spiller, håber på, at han vil acceptere det. Så nu kommer administrationen fra Opor ind og blande sig i Jarvan Stevens-sagen her, altså. Jeg er godt i gang med at bytte ham væk til en meget bedre spiller, men de føler stadigvæk, at de har tænkt sig at blande sig. Så lad os håbe på, at det ikke ender med at bringe gluder i en af vores forhandlinger. West Bromwich har også meldt sig ind i kampen om Jarvan Stevens her, så ja, jeg går ind og sådan, hvis de vil slås om ham, så går jeg ind og modbyder 24 millioner til West Bromwich, og Aston Villa er gået tilbage her og sagt, at de gerne vil give 21,5, hvilket faktisk er meget flere penge, end hvad vi oprindeligt sådan havde i planer om at forhandle med den spiller der fra Frankrig i, så jeg skulle næsten acceptere det her bud her, og så bare lave et andet bud på for, ja, den anden spiller der i Frankrig, for så kan jeg jo ende med sådan at få flere penge ud af det. Det kan også godt ske, at jeg løber ind i sådan en glitch der, fordi der findes også en glitch i FIFA 16. Jeg er ikke fuldkommen velkendt med den. Jeg har hørt kun lidt om den, og rigtig brugt den eller noget som helst, men der er vist noget med, at man kan få det til at glitche på en måde, at hvis man accepterer bud på samme tid, eller bytter en spiller for eksempel, så kan begge handler gå igennem, og der accepterer måske kun en af dem, så det er måske et sted her, at klitchen kan gå igennem. Jeg er ikke sikker, men i hvert fald, nu kender I lidt til den, hvis der er ikke kendt til den i forvejen, men lad os acceptere bud her fra Aston Villa, og så se, om der nu kommer en klitch eller ej. Vi kommer til næste kamp i opholdsturneringen mod Athletic Bilbao, og ja, samme undskyldning som lige før, at jeg tænker mig at simulere den, fordi jeg gerne vil så hurtigt videre i handlerne som muligt. For det skal jo blive spændende med de handler, vi er i gang med efterhånden. Og det salg vi også er i gang med for den sags skyld. 1-0 til dem på Oti Garcia. Ingen anelse om, hvem det er. Hvad er det? Prøv at se den bænkspiller, de har der. Risa Balagagada La Va? Nå, 2-0 til dem. Desværre, det er vist et kedeligt nederlag her. Til Bilbao, men sådan går det jo. Yep. Det var ellers meget gode spillere, vi havde på banen, men det var det ikke godt nok til at slå Athletic Bilbao, så yep, det er et kedeligt nederlag i dag. Der er sgu blevet accepteret begge kontrakter her fra Luna og Carlo Barli. Jeg glemmer hele tiden hans navn, det er derfor, jeg blev med at hente dem til at være den anden franske spiller der, men i hvert fald, han har i hvert fald accepteret sin kontrakt, så ja, vi må jo se, om den her glitch her så falder igennem. Men vi accepterer den her nu, for jeg vil nok foretrække, at Jarvan Stevens tog til Frankrig i stedet for en rivalklub i Premier League, men i hvert fald, velkommen til Sebastian Kalibali. Og velkommen tilbage til jeg skal vist ændre på lønbudgettet der. Og velkommen tilbage til Luna. Jeg havde jo ikke lige forventet, at det ville ske det her, men spændende er det da i hvert fald for os at tjekke ham ud i den her kommende sæson her. Ser jeg, hvor god han er blevet, altså hans TOT er i hvert fald fuldkommen hush. Så ja, hvert fald. Velkommen tilbage, Luna. Godt er du tilbage. Og her er vi så vores to nye handler. Og en Benjamin Luna, der er kommet tilbage. Han har ikke ligefrem de bedste finder eller svagt ben, men stadigvæk 83 TOT taler næsten for sig selv. Så det er jo næsten spændende, om han bliver jo nok en direkte konkurrent til Monterio. Hvilket nok han nok ikke bliver særlig glad for, men ja, desværre. Montevideo. Det er sgu ked af at sige det, Marker. Se, nu var der jo den sjove situation, at jeg godt kunne tale på at have Selvakia tilbage. Men
Han er forholdsvis blevet lidt dyrere, end hvad det var, vi solgte for ham dengang. Men Feyenoord har så henvendt sig også, at de faktisk gerne vil have Carbonell. Hvilket jo nok er en direkte konkurrent til Selvaki, så jeg følte næsten, at jeg ville prøve at slå to fluer med et smæk her, og så man kan lave en smuk aftale med Feyenoord om at få Selvaki tilbage, og så give dem Carbonell i stedet for. Så jeg tror faktisk, at jeg prøver at gå ind og give dem, ja, 6,5 millioner sammen med Carbonell, og så se om de accepterer det. Så er vi kommet til den sidste kamp, tror jeg, i den her afslutning her imod Roma. Og vi har fået en del af vores handlere på plads nu, så jeg tror faktisk, jeg vil gå ind og spille den her for at teste vores nye spillere ud og se, hvordan det går. Og Roma er jo også bestemt en god kamp at kunne teste det ud med, så lad os gå ind og se, hvordan det går her. Velkommen til Stadio Olimpico, som faktisk er Romas stadion. Jeg er ret sikker på, hvorfor er vi egentlig lige her til fordel for dem. Nå, vi skal imod Roma i hvert fald. Og sådan er jeg set tabellen ned lige nu. Vi kan godt nå at sige os op på en anden plads. Det betyder så, at vi skal have en bedre målscore end Zenit, og de også skal tabe til Athletic Bilbao, men det er den eneste chance, vi har for at komme videre i den her opstartsturnering her. Og her er vores to debutanter. Og her har vi så vores starterstilling. Stærkelse som muligt, og det var jo et godt spørgsmål, hvad vi skulle gøre med Ontario, fordi han var en af de bedste spillere på vores hold sidste sæson. Men Luna går direkte ind og starter hans position. Men så indså jeg, at Ontario faktisk spiller på både højre og venstre side af wingbasserne, så han er en god spiller at bruge der. Og vi kan se, der er Roma har Christian Eriksen, og de har også en anden Politano. Det er faktisk utrolig skægt, hvordan de også har en anden Politano. Når man tænker på, at Politano, vores Politano, er Francesco Totti's region, og Francesco Totti's klub, det var Roma, men når i hvert fald kampen er sparket i gang, vi må håbe på det bedste, og jeg spiller på verdensklasse i øvrigt, fordi det er en lidt ligegyldig kamp alligevel. Nej. Bang! Luna. Med første forgyldede chance. Glem det! Jeg sagde glem det! Motivi! Oh! Den gik sgu ind alligevel! Det var lige før den ikke engang gjorde det alligevel, men jeg tror, at den blev afrettet eller sådan noget. Monterio går ind og siger godt og grundigt, at hey, jeg spiller stadigvæk godt. I skal sgu blive ved med at bruge mig. Lad os se, hvad det egentlig lige skete. Ah, den blev afrettet af en spiller først. Og så noget målmand hvis ikke at reagere, og blev også lidt afrettet af ham. Det er det mindste, det er i hvert fald rette vej. Og Monterio bliver krediteret for et fint mål. Så det var 1-0 efter 18 minutter at spille. Jeg har prøvet at tippe den. Det er så længe siden, jeg har tippet. Jeg er så dårlig til det. Carbonell! Ej, silverhold. Den skulle du have haft, den der. Men nå, vi går til pause. 1-0 i bagagen. Går rette vej. Igen. Det er ikke ligesom en fuldkommen vigtig kamp. Så jeg skal gå helt meget op i, men det var en smis for at teste de to nye spillere ud. Og måske også for at få en chance for at komme videre i den her turnering her også. Og anden halvleg sættes i gang. Og til Traoré! Lige på stolpen! Overliggeren hedder det faktisk. Franskmand! Der går nok noget tid, før jeg lærer hans navn. Right fell lips. Tak for at stå i vejen, Trevor. Ja. Mange tak for det. Silverholt, altså. Hvorfor er du ikke lige på højde med din windchain, altså? Helt ærligt. Okay. Det var da også en chance et eller andet sted i et eller andet univers, tror jeg. Ja, okay. Bang, sagde det der.
Og så sluttede kampen også. Lige kneden 1-0 til os. Hvilket egentlig også er fint nok. Jeg ved bare ikke, om det bliver til en bedre målscore imod Zenit. Kom an på, hvordan deres kamp imod Atletic Bilbao selvfølgelig er gået, men... Yeah. Okay kamp, vil jeg sige. Ja, ja, Roma var faktisk meget farlig her til sidst, og fik også flere skud og flest af dem på mål også. Man of the match, Carbonell. Det går også rundt at se, når det er, at vi næsten er tæt på at sælge ham. Eller bytte ham til fordel for Selvaki igen, men... Selvaki var jo også i gennemsnittet meget bedre, har utrolig mange gode kampe og mange gode redninger, så jeg håber, han stadig kan holde form, hvis der vinder med at få Selvaki tilbage fra Carbonell. Men ja, ellers en meget god kamp. God karakter til Koulibaly og Monterio også. Og Zenit vandt 4-1 over Lykke Bilbao, kunne vi lige se der, så... Vi er ude af den turnering der nu, desværre. Hold det hele op. Og så har Feyenoord også kommet tilbage til os og sagt, at... Men det var sgu for lille, men de er interesseret i ham. Det giver også mening, hvis de er interesseret i ham, for de både selv bruger ham jo. Men de vil gerne blive enige om en overgangssum på 21,5. Så jeg prøver at øge budet til 9 millioner sammen med Carbonell for Selvaki. Så accepterede Feyenoord sgu. Se ud til, at vi får Selvaki tilbage og slipper af med Carbonell. Altså, jeg foretrækker helt klart Selvaki frem for Carbonell, for jeg synes, at Selvaki har præsteret meget bedre, end Carbonell har. Så det er en handel, jeg er tilfreds med dig. Så ja, lad os da give 80.000 5 års stjernespiller til Selvaki. Håb på, at han vender tilbage. Så er der kommet svar på Thiago Silvas regen her. 71 COT allerede. Det ser utrolig saftigt ud af en 17-årig at være. Det glæder mig meget til i næste transfervindue, at vi kunne købe ham. Swansea byder 18,5 for Traoré. Nej, jeg tror, vi skal have lidt mere for ham. Måske... I bund og grund 30, når det er den rivale klub, vi er op at gøre med her. Selvaki accepterede kontrakten. Så velkommen tilbage, må vi da så hjerteligt sige til ham. Og Carbonell har klaret det godt for os. Men, der er altid lige det der mænd der, men... Ja, igen, men... Jeg vil tage Selvaki tilbage hver eneste dag, hver eneste årstid, hver eneste måned, hver eneste uge. Ja, lad os bare acceptere, og så byder ham velkommen tilbage. Swansea har accepteret modbuddet, vi gav tilbage fra Traoré. 30 millioner. Det er lige næsten dobbelt så meget, end hvad de er bedre oprindeligt. Så det er Traoré, vi kan miste der, faktisk. Det er næsten lidt trist. Men 30 millioner, det er sgu da et utroligt godt beløb at få for ham, da ikke desto mindre. Så er Traoré sgu blevet solgt til Swansea. Ikke lige noget, jeg havde forventet, men... Igen, hvis der kommer gode bud, så vil jeg da endelig forhandle om dem, og... Ja... Traoré har jo været meget svingende, så... Jeg ønsker ham, der kun alt held i fremtiden. Han har klaret det godt for os, men... Han må søge nye udfordringer nu i Swansea, og... Det giver måske også chancen for... Sådan nogle spillere som Politano, Risgaard og... Rigik... Det var også alt, den måned havde at byde på. I røg ud af sæsonopstartsturneringen, men det var også utroligt stærke hold, vi var imod, så... Ja, yeah, I don't know. Det er måske ret skuffende, men igen, en ny måned at se frem til med lidt flere betydelige kampe. Og ja, vi starter ud med en Community Shield kamp mod Everton. Og så er der også ellers også Burnley og West Bromwich Albion, Crystal Palace og Southampton. Og der er selvfølgelig en straw poll, som vi kan gå ind og stemme på til, ja, til hvilke kampe I helst vil se i næste afsnit. Men ja, som sagt, det var alt for den omgang her. Så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I så med. Det har været... Interessant transfervindue indtil videre. Jeg tror i hvert fald ikke, jeg er færdig overhovedet. Eller jeg er færdig med det hovedsagelige. Det kan være, der kommer nogle små enkelte handler, hvis jeg beslutter mig for det. Altså, blandt andet kunne jeg godt måske tænke mig at forstærke mig på venstre bak, hvor det kun er Ralf Elvestino, som der har en plads der. Men udover det, så fik vi jo Selvaki tilbage. Vi fik Benjamin Luna tilbage. Og vi fik også en fransk... Defensiv midtbanespiller med potentiale til at blive speciel, så det er en god handel, vi har fået gjort os der, tror jeg. Men ja, i hvert fald, det var i hvert fald introduktionen til den nye sæson. I næste afsnit skal vi sparke det hele i gang igen. Men i hvert fald, som sagt, tak fordi I så med. Hvis I kunne lide det afsnit, der håber I vil trykke like, og indtil næste gang, må I det rigtig godt. Og vi ses.